Venner, tror jeg nok, fra han fik sit første gop af vor lærers pegepind. Siden blev han lukket ind i skabet bag mit bord. Vi skreg og grin og læreren svor, at han skulle tampe den tykke dreng. Hans Christian Mortensen, skolens tykke dreng. Hans Christian Mortensen, klassens tykke dreng. Han var den man altid lå af, og det skete tit. Man sagde, du er tyk og fed, du er grim og led. Vi kom i lære begge to. Man sagde han var dårlig, jeg var god. Og i december sne og slud kom han for sent og blev smidt ud. Men Christian han var ikke sen. Han bøffede borgmester i, og denne skreg, jeg myrder dig, din tykke svin. En dag jeg læste min avis, der stod om mor og krig og spis. Så jeg en notits som lød, Fru Dagny Mortensen er død. Jeg tænkte på min gamle ven, og hvor må han nu flyttet hen. Nu ved jeg, at han røg i Vesterfængsel. Gik vel cirka 8 år, og tiden læger alle sår. Det troede jeg indtil den dag, jeg hørte Christian var stået af. Begravelsen var kort og kold, hans død var blid og uden vold. Han junkede sig ihjel, vor søn, jeg så hans lig. Nu var han tynd. Hans Christian